har vi lige dig som sådan størrelsesforhold. Det der er sådan en kalke, sådan en gråt-agtig noget, du ser. Ja, jeg er også. Ja, det er sgu ikke. Jeg går ud på. Okay, faktisk tror jeg, at det her, det er... jeg læste på Wikipedia om borg, faktisk. Fordi okay. bare sådan generelt, sådan, hvordan egentlig borger egentlig bygger og sådan. Og faktisk, normalt ved fleste borger, så er der altid sådan en træ, ligesom sådan her. Hvor der sådan er nærmest et killing field. Så sådan noget bliver skyde ned. Ja, men altså... Ja, då tror jag alla är inne i den här avdelningen. Och var är vi nu någonstans? Når danskerne altid har haft en flager med, så har der aldrig nogensinde været nogen... Okay, der har selvfølgelig været nogle danskere med, men det er ikke så mange. Ja, det var tyskere og... Der var en masse tyskere med. Ja, tyskere og franskmænd. Det var sjovt at høre hende snakke om det, fordi hun blev ved med hele tiden. Det var sjovt, at det her det er datidens graffiti, så når de... I virkeligheden var det vandaler. Det var sådan høvdingens sten, og så kom... Prøv at se, den er sjov derovre med børn. Ja. Ja, der er en prik imellem. No. We are trapped. It's a trap. It's a trap. It's a trap. Ja. Det er vores fornemme bolig. Og ja, vi har ikke fået noget aftensmad, så den står på pasta med dolmio. Hvilken dag er din dolmio-dag? Præcis. Og cocktailpølser. Er de herinde? Vores egen favorit. Ja. Det var egentlig meningen, at der skulle være mad salt op, og der var der også indtil kl. 17, men det er der ikke mere. Så er det godt, at vi er kommet forberedt. Ellers kunne man fange en fisk. Eller myg. Ja, myg. Vores prægtige bolig. Vores militærmand. Prøv at filme mig. Nej, nu filmer jeg tunnelen. There's light at the end.
hvis jeg er hjemme på toilettet i Bjæverskov, så vil jeg i hvert fald ikke have sådan en flot udsigt. Nej, det er rigtigt. det er meget mere episk at gå på toilettet her. Ja, det er det. Det er helt filosofisk næsten. Ja. Ja. Det er udtryk. En episk vandledning.